Kultur. Specialisterne i modelkonstruktion præsenterer en lille mester, Unimat 1, multisystemet for 6 eller flere maskiner. 4 enkelte komponenter bruges til opbygning af en stiksav. Den er fuldstændig sikker i brug på grund af sit specielle design, den korte savklinge, som er ideel til løvsavsarbejde. Og sikker for børn. Se her. Han sætter tommelfingeren ind på saven, og man skærer sig ikke. Klingens bevægelse er så lille, at huden kun vibrerer. Klingen skærer i træ, men ikke i træarbejdere. Til forarbejdning af alle materialer. Træ, plastik, metal, krydsfiner. Ja, selv i massivt træ kan Unimat 1 skære. Tømmeren bruger en båndsav, men modelbyggeren bruger Unimat 1 som stiksav. Unimat 1-systemet kan ændres til mange ting. Se blot her, hvad man har lavet. Den kan også bruges som metaldrejebænk. Maskinen, forlagsakslen, spændes på maskinbjælken, treklot centerpatron, dobbeltslæden og til længere emner en pinoldok. Og jernet, selve drejejern, kan indstilles med en 10 millimeters nøjagtighed ved hjælp af slædehåndsvingen, som bruges ved præcisionsarbejde. Store industrimaskiner til store ting. Unimat 1 til dine modeller. Kunstnerisk arbejde udføres også på Unimat 1. Kurvede arbejder som denne model drejes op med håndværktøj. Denne gang i aluminium. Et andet eksempel. Unimat 1 kan ombygges til en trædrejebænk. Trædrejeanlægget fastspændes på slæden, og centerpatronen udskiftes til en medbringerspids. Forskelligt fra metaldrejning føres drejestålet kun med hånden. Det man lærer ved at bruge Unimat 1, kan man senere få brug for ved store professionelle trædrejebænke. Små ringe er en svær ting at lave, men se her. Så elegant kan det gøres. Nu mangler vi bare et stykke sandpapir, og mesterværket er færdigt. Et smukt stykke egetræ er drejet. Til frontdrejning. Laves ved at skrue emnet fast på påspændingspladen. Man kan nu arbejde på emnet både udvendigt og indvendigt i en arbejdsgang. Her er valgt et stykke fyrretræ, der er specielt smukt til små emner, som her vist et æggebæger. Eksklusivt modelarbejde, som dette historisk og arbejdende værksted, kan udføres til det perfekte på din Unimat 1. Motoren kan give os til dobbelt hastighed ved at flytte motorblokken ned. Den hule spindlakse muliggør at arbejde med lange, tynde emner. Du skal bare have en rolig hånd, så kan du dreje de fineste dukkenips, og præcision og elegance kendetegner dit arbejde. Se en lille snortop. Det er detaljerne, der viser, at du arbejder med en Unimat 1. Selv et stykke træ, så tykt som en arm, kan drejes med din Unimat 1.
Her er maskinen opbygget på en ekstra lang grundbjælke, som fås. Alt professionelt arbejde begynder med horisontalfræser. Den opbygges med et lille slædeelement, de 2 store slædeelementer, mellemstykke samt motor- og forlagsaksel, fræserhoved, spindelklo med 6 mm fræserbord, skruestikken, som også kan anvendes til at spænde runde emner. Professionel modelfræsning begynder med horisontalfræsning. De 3 slæder betyder, at du kan arbejde i 3 retninger på én gang. Specielle profiler kan laves hjemme hos dig selv. Profiler, hvor man før skulle have fat i store professionelle maskiner. Alt det kan du udføre på din Unimat 1. Det er også muligt at præcisionspudse på denne opstilling. De samme komponenter, blot samlet på en anden måde. Du kan også opbygge en vertikal fræser. Her er det vigtigt, at fræserhovedet kan placeres i alle mulige stillinger. Grundbjælken, en lille bjælke, motor, forlagsaksel og fræserbordet. Se nu, fræserhovedet kan tippes i alle retninger. Selv plexi og plast kan med et specialbord forarbejdes med din Unimat 1. Den næste maskine er en Unimat 1 søjlebordmaskine. Det er samme opstilling som vertikalfræseren. Blot frigør du slæden og monterer boremaskine-håndtag. Og du har nu en søjlebordmaskine. Ligesom de andre opstillinger kan du arbejde i mange forskellige materialer. Her aluminium, andre bløde metaller, printplader, plastik, plexi og selvfølgelig også i træ. Med et ganske enkelt greb kan du tage motor og borehovedet af. Du har nu en effektiv håndboremaskine til at lave små ændringer med. Bore noget op, som ikke var perfekt. Du kan også bruge den som håndsliber. Blot skal værktøjet du spænder fast af et skaft, der ikke er tykkere end 6 mm i diameter. Så kan de gøres fast i patronen. Slibeskiven kan bruges både som den faste opstilling, eller som vist her i hånden. Det er en effektiv løsning på mange vanskelige opgaver. Unimat 1 sætter ingen grænse for din kreativitet. Med Unimat 1 får du 6 præcisionsmaskiner i en enkelt maskine. Det er et østrigsk kvalitetsprodukt, der er udviklet af Manfred Heinzel, leveret direkte til dig fra den danske importør Thor Legetøj i Østbirk. Unimat 1 er nyheden for modelbyggere. Her er hele sættet. Din Unimat 1 har fået mange internationale priser på opfindermesser og andre steder verden over.
Unimat 1 er det komplette modelsystem. Maskinbjælkerne er præcisionstrukne aluminiumsprofiler. En stærk 12 volts motor, forlagsaksel med 2 vedligeholdelsesfri stålkuglelejer, 3 slæder til tredimensionelt arbejde, spindeldok, mellemlægsstykker, forskellige dele, et sæt værktøj til at dreje, save, bore, slibe, skruetrækker, nøgle, samleklemmer, drejeskiver, skruestik, pinoler fra 1,5 til 6 mm i diameter, trækæbet centerklo og alle værktøjerne til at dreje, save, bore, fræse og slibe. Og maskinen samler du nemt på den måde. Samleklemmen skydes ind i profilen. De 2 profiler sættes sammen. Og med skruetrækkeren fastgør vi nu det hele. Så enkelt bygger du alle elementerne sammen. Det er løsningen. En kort repetition, hvad du kan lave med din Unimat 1. En æske indeholder udstyr til 6 maskiner. Save, dreje, træ og metal, fræse, bore, og når arbejdet skal være fint og færdigt, også slibe. Selv så vanskelige opgaver som en differentiale. Du får den rigtige idébog med, der indeholder emner for alle og enhver. Den giver anvisninger på lette og svære opgaver, men også modelskibe, dukkemøbler og meget andet avis. Der er for begynderen og for den mere øvede. Den får du også med til dit Unimat 1, som har løsningen på mange af dine gode hobbyidéer. Unimat 1 kræver en speciel sikkerhedstransformator, som selvfølgelig er med i sættet. Den er specielt udviklet af MK til Unimat 1. Der er et utal af ekstra tilbehør til din Unimat 1. Værktøjslibemaskine, professionelle komponenter til tandhjulsfræsning, planfræserhoved, med en enkelt teknik kan du dobbeltfiksere, så du kan lave ekstra præcisionsarbejde. Selv servostyrede motorer, således at du kan CNC-styre din lille maskine. Det er den bedste modelbyggemaskine i sin klasse, belønnet med et utal af priser. Den fås nu også i Danmark og leveres af Thor Legetøj. Det vi ser er Unimat 1. Kultur. Din leverandør af Unimat 1 er Thor Legetøj, Østbirk.